Og det var morgen, da Gud stod over for sine 12 børn og såede frøet til det menneskelige liv i hver af dem. Et for et trådte børnene frem for at modtage den gave, han havde tiltænkt dem. Til dig, vædder, giver jeg mit frø først, for at du kan have æren af at så det. For at der for hvert frø, du sår, kan komme 1.000.000 mere i din hånd. Du får ikke tid til at se frøet vokse, for alt hvad du sår vil skabe mere, som du skal så. Du vil være den første, som tilsår menneskets sind med min tanke. Men det er ikke dit arbejde at nære tanken eller at stille spørgsmål ved den. Dit liv er handling, og den eneste handling, jeg tildeler dig, det er at begynde at gøre mennesket opmærksom på mit skaberværk. For det gode arbejde giver dig selvagtelsens død. Vædderen trådte tilbage til sin plads. Til dig, Tyr, giver magten til at give frøet substans. Dit arbejde er stort og kræver tålmodighed, for du må fuldende alt, som er blevet påbegyndt, hvis ikke usæden skal være til ingen nytte. Du skal ikke sætte spørgsmålstegn eller skifte sind, når du er midt i det. Ej heller være afhængig af andre med hensyn til, hvad jeg beder dig gøre. For dette giver jeg dig styrkens gave. Brug den med visdom. Og tyren trådte tilbage til sin plads. Til dig, tvilling, giver jeg spørgsmålene uden svarene, så du kan bibringe alle en forståelse for, hvad man ser omkring sig. Du vil aldrig vide, hvorfor mennesker taler eller lytter, men i din søgen efter svaren vil du finde min videns gave. Tvillingen trådte tilbage til sin plads. Til dig, Krebs, giver jeg hvervet at lære mennesket om følelser. Min tanke er, at du skal vække deres latter og tårer, så alt, de ser og tænker, udvikler sig til fylde i deres indre. For dette giver dig familiens gave, så din fylde kan mangfoldiggøres. Og krebsen trådte tilbage på sin plads. Til dig, løve, giver det arbejde at vise mit skaberværk i al sin glans. Men du må vogte dig for stolthed og altid huske på, at det er mit skaberværk, ikke dit. For hvis du glemmer dette, vil mennesker foragte dig. Der er megen glæde i det arbejde, jeg giver dig, hvis blot du gør det godt. For dette vil du få ærens gave. Og løven trådte tilbage til sin plads. Dig, jomfru, beder jeg om en undersøgelse af alt, hvad mennesket har gjort ved mit skaberværk. Du må udforske menneskets veje grundigt og minde ham om hans fejltagelser, så at mit skabeværk gennem dig kan fuldkommen gøres. For dette giver jeg dig tankens renhedsgave.
og jomfruen trådte tilbage til sin plads. Til dig, vægt, giver jeg tjenesten som mission, så mennesket kan huske på sine forpligtelser over for andre. For at han kan lære samarbejde, såvel som evnen til at se sine handlinger fra 2 sider. Jeg vil sætte dig hvor som helst, der er disharmoni. Og for dine anstrengelser vil jeg give dig kærlighedens gave. Og vægten trådte tilbage til sin plads. Til dig, skorpion, giver jeg et meget vanskeligt værv. Du vil have evnen til at kende menneskets sind, men jeg tillader ikke, at du taler om, at du er far. Mange gange vil du lide under, hvad du ser, og i din smerte vil du vende dig bort fra mig og glemme, at det ikke er mig, men forvanskningen af min tanke, der volder dig smerte. Du vil se så meget af mennesket, at du vil nå til at kende ham som dyr. Og du vil kæmpe så meget med dyreinstinkerne i dig selv, at du vil fare vild. Men når du til sidst vender hjem til mig, skorpion, har jeg til dig formålets høje gave. Og skorpionen trådte tilbage. Skytte, jeg beder dig om at få mennesket til at ligge, for når de misforstår min tanke, bliver de for mørke. Gennem latteren skal der give mennesket håb, og gennem håb vender hans blik tilbage til mig. Du vil komme i berøring med mange liv, og men kun for et øjeblik. Og du vil kende restløsheden i et hvert liv, du berører. Til dig, skytte, giver jeg den grænseløse overflodsgave, så du kan nå langt nok omkring til at gå ind i alle mørkets kroge og bringe lys derind. Skytten trådte tilbage til sin plads. Stenbuk, af dig kræver jeg, at du skal arbejde i dit ansigtsflid, så du kan lære mennesket at arbejde. Dit erhverv er ikke let, så du vil føle, at menneskets møje hviler på dine skuldre. Men for dine byrders ål lægger jeg menneskets ansvarlighed i dine hænder. Og stenbukken trådte tilbage til sin plads. Og dig, vandmand, giver jeg fremtidsbegrebet, så mennesket kan se andre muligheder. Du vil føle ensomhedens smerte, for jeg tillader dig ikke at personificere min kærlighed. Men fordi du vender menneskets blik mod nye muligheder, giver jeg dig frihedens gave. Så du i din frihed kan fortsætte med at tjene menneskeheden, når som helst den har brug for dig. Og vandmanden trådte tilbage til sin plads. Til dig, fisk, giver det vanskeligste hverv af alle. Jeg beder dig om at samle alt menneskets sorg og sende den tilbage til mig. Dine tårer skal i den sidste ende blive mine. Den sorg, du vil opsamle, er en virkning af menneskets forkerte opfattelse af min tanke. Men du skal vise ham med lidenhed, så han tager prøve igen. For dette det vanskeligste hverv af alle, giver den største gave af alle. Du vil være den eneste af mine 12 børn, der forstår mig. Men denne forståelsesgave er til dig. Fisk, når du prøver at udbrede den til mennesket, vil han ikke lytte. Fisken trådte tilbage til sin plads. Derpå sagde Gud, I har alle en del af min tanke. I må ikke begå den fejl, tro at jeres del af hele min tanke, og I må heller ikke begære at bytte med hinanden. For I er alle fuldkomne,
Men det vil I ikke vide, før I alle 12 er blevet til ét. Der vil hele min tanke blive åbenbaret for jer alle. Og børnene gik, i det de alle var fast besluttet på at udføre deres erhverv så godt som muligt, så de kunne modtage Guds gaver. Men ingen forstod ganske sit erhverv eller sin gave, og da de vendte forvirret hjem, sagde Gud, I tror alle sammen, at andre gaver er bedre. Derfor vil jeg tillade jer at bytte. Og for et øjeblik var alle børnene glade, i det de tænkte på deres nye missionsmuligheder. Men Gud smilede, mens han sagde, I vil vende tilbage til mig mange gange og bede om at blive fritaget for jeres mission. Og hver gang vil jeg opfylde jeres ønske. I vil gennemleve talrige inkarnationer, før I fuldender den oprindelige mission, som jeg har bestemt for jer. Jeg giver jer al den tid, I behøver til at gøre det. Men først, når det er gjort, kan I blive hos mig.